klart, en messe gør jo, at folk er mere åbne for det, og man kommer måske ikke gående alene, man kommer 2-3 stykker sammen, og så er man mere mindet for at høre lidt, end man vil andre steder. Det vil ikke være det samme, hvis man møder os nede på gangen. Så studiestartsmessen synes jeg er et rigtig fint sted at møde nye studerende, og de nye studerende har måske også en større åbenhed over for at høre, hvad der foregår. Vi er sådan en lille stue, der ligger nede i centrum på en gade, der ikke kommer så mange rundt forbi. Så hernede kan vi komme ud og møde de studerende, som vi jo gerne vil have komme ned og hygge sig i vores stue. Så vi får rigtig mange kontakter, og rigtig mange, der kommer til at kende vores navn. Det giver jo noget helt andet, man kan komme ud og få sat nogle ansigter på og få hils på menneskerne. De er meget engagerede og opsøger folk, og man kan stille spørgsmål, man ikke kan få besvaret ud af en standardformular. Så for mig er det en rigtig god idé, at det kommer herude på uni, hvor jeg alligevel er, og så kan jeg gå ned før en forelæsning eller en pause, og lige få spurgt nogle spørgsmål. Det er måske svært at få de unge mennesker i banken i dag, også fordi der er mere og mere, der kan klares over internettet. Så det er jo klart en måde at møde de studerende på deres hjemmebane på, måske kunne vække en interesse for deres økonomi. Men jeg synes, det er rigtig fint at få præsenteret de forskellige ting, så jeg har nogle forskellige valgmuligheder, når jeg nu skal hjem og finde ud af, hvad jeg måske gerne vil. Og her der møder man jo de studerende direkte, når de kommer forbi, ikke? Og på den måde, så kan man også måske lynhurtigt nå at fange dem, og så tror jeg også, at det der med, at vi har en dialog med de studerende, er en fordel. For det er jo unge mennesker, og vi vil meget gerne have de unge mennesker til at blive bloddonorer. Jo tidligere vi får fat i dem, ja, jo længere har vi dem, jo flere år har vi dem. Og heldigvis så er de unge mennesker meget interesserede i at blive bloddonorer. Alle de her sportsklubber, de har gjort rimelig stort indtryk på mig, for jeg kunne godt tænke mig at starte til noget sport. Jeg var lige over at snakke med dem, der har sådan en klatreklub, og det vidste jeg ikke, man kunne gå til, og det har jeg egentlig synes var rigtig spændende. Så det vil jeg helt sikkert prøve.